kom lige lidt længere herover. Nu skal du 2 sekunder. Det her. Prøv at se den her skål. Ja, det her det er jo bare en meget kedelig vlog, vi skal lave. Nej. Om sagen. Chubby Bunny Challenge. Hvis I ikke kender den, kan jeg lige fortælle reglerne. Vi skal starte med at proppe en skovfidus ind i munden, og så skal vi sige Chubby Bunny, og så bliver det ved. Og så skal vi se, hvem der kan have fri den i munden. Og man må gerne spille ud, hvis man er dum. Okay, lad os bare begynde. 3, 2. Chubby Bunny. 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 Jeg kaster op i mig. Jeg kaster op, og så kommer jeg til at sluge det igen, fordi jeg det går video så i munden. Hvor mange har du i munden? Jeg tager den. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jeg har 5. Jeg fik den der kaste op. Jeg kommer til at sluge. Så vandt jeg. Jeg kommer også til at sluge. Vi har selvfølgelig ikke tænkt os at slutte den endnu. Den er jo kun kort. Den er kun noget med 2 minutter. Ja. Yeah. Jeg tænkte, vi skulle prøve en omgang igen. Hold fest, mand. Jeg kommer til at sluge i den, så jeg tror, det var slet. Wow. Vi skal gøre det samme igen. Ja. Okay, vi putter dem i på samme tid. Eller Jay. Ja. Skal vi prøve den der gang, uden vi siger Chubby Bunny, hvor vi bare skal se, hvem der kan have flest i munden? Skal vi ikke lige smide dem herude først? Jo. Kan du lige også smide min ud? Ja. Jeg spiser lige hvad. Og så er det den, du kan. Jay. Se. Selv forstår. Jay. Jeg vil flytte den her før. Ja. Men skal vi se, hvem der kan have flest i munden? Bare uden vi siger. Nej, vi tager en i gangen. Hvorfor? Jeg kan så op. For fanden. Hvordan kan du lade undgå at savle? Se hvor fucking meget jeg savler. Jeg var selv i fingeren. Hanna. Skal du prøve igen? Ja, Hvor mange har du i munden? Kæft, hvor mange der har. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Og jeg havde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Altså, jeg står ikke på banen. Det kunne jeg heller ikke. Jeg skulle tage at kaste op. Jeg kan stå ud. Skal vi prøve? Skal vi bare smide ud igen? Ja. Det er lidt spild af den her. Jeg har lov at købe det for min egen, eller ikke min egen penge. Hvem skal så? For min mor. Jeg fik 100 kroner med til at købe et eller andet over i Storcenter, så købte jeg 2 pakker chip. Hvad så nu? Lad os prøve igen, altså hvor vi bare skal se, hvem der kan have flest i munden. Nora? I alt har jeg 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jeg har kun 7. Jeg har mange, men altså, skal vi prøve igen? Så får jeg kun 7 ind i mine venner. Og så kaster jeg op på Nora. Og den her gang, så skal vi spise dem. Hvem kan spise flest? 3, 2, 1. Tabt. Nej. Jeg får planten. Jeg får sådan nogle tufte, som besyger mig strukker. Ja, jeg fik den. Du tabte. Tabt, Du sagde, ja, du sagde, du tabte. Ja, så. Skal vi bare stoppe den her video her? Ja. Tak fordi I Det var ikke helt så langt. Men tak fordi I gad så med. Det smagte helvede til. Ja. Se.